Når du skal ud og handle ind, så medbring dit eget net, så undgår du brugen af plastikposer. Hvis du skal holde en fest, så drop engangsservitricen og andre engangsprodukter. Når du vasker dit tøj, så sørg for at fylde maskinen helt op. Drop engangsflasker og brug en genbrugelig vandflaske. Når du er på toilet, så husk at bruge skraldespanden og smid aldrig affald i toilettet. Invester i en madkasse og pak din frokost deri, i stedet for at bruge plastikposer og sølvpapir.